God dag alle sammen, og velkommen til Malte som mit lille, hvad skal vi kalde det, sideshow her, som vi har valgt at kalde alternativ konservatisme. Yep. Jeg ved ikke, om du lige vil forklare navnet, Malte? Ja, det er jo faktisk ikke engang så svært lige at forklare, fordi det går jo egentlig bare ud på, at vi begge to jo er ganske glade for dansk politik, og vi har jo også begge to et politisk ståsted, og i mit tilfælde, så er det det alternative slag. Jeg er simpelthen faldet for det støv, og der er Lasse simpelthen lidt mere borgerlig tænkende end jeg er. Han er simpelthen konservativ, og så sad vi og tænkte lidt over, hvad vi skulle kalde det her, og så var det bare en idé, der lige poppede op, så det er egentlig ikke fordi, vi skal sidde og snakke om alternativer til konservatisme. Det var bare for ligesom at få begge ståsteder ligesom repræsenteret så tidligt som muligt. Ja, og det skal jo lige siges, at dem, der fulgte med i første episode, de ville jo godt vide det her. Ja, præcis. Men ja, du havde forberedt en lille quiz, Malte, som jeg tænker, vi starter ud med. Ja, jeg tænker bare, at vi skal lige på hårdt, for jeg sad jo i sommerhus i Mørkholdt i... Vent. Lad os da lige få sagt, at Mathias han er her ikke i dag. Ja, Mathias, det her det er vores lille... Han har problemer med computeren, så vi tænkte, vi lige ville lancere vores lille idé her. Umiddelbart. Men ja, jeg har en quiz, og det går jo så fint ud på dansk politik. Jeg har 8, tror jeg, spørgsmål. 8 spørgsmål. Og det er altså virkelig, virkelig lavpraktisk. Ja, for det skal jo siges, at hverken Malte eller jeg er eksperter på dansk politik overhovedet. Vi er bare pisseglade for at snakke om det. Men jeg ved ikke, er du klar? Jeg tror sgu, jeg er klar. Det kan godt gå hen og blive ydmygende det her, men jeg tror, jeg er klar. Nej, det håber jeg ikke, for det er rimelig lavpraktisk det her. Ja, det siger det. Men hvilket parti er det ældste på Borgen? Vores ældste parti, det må vel være det kære Venstre, ikke? Jeg har skrevet Socialdemokraterne, for det var hvad jeg fandt frem til, men det kan godt være... Socialdemokratiet er ældre end Venstre? Så vidt jeg ved. Okay, der kan man bare se. Ja, det kan være, jeg lige skal google det. Så hvad synes du har ikke forberedt dig inden? Jeg har forberedt mig, men jeg var ret træt, da jeg lavede den, så det kan være, jeg har byttet om på. Hvad synes du om Socialdemokraterne? Jamen, jeg kan jo godt lide Socialdemokraterne til en vis grad. Til en vis grad? Til en vis grad, fordi Socialdemokratiet har jo vist konservative træk her på det seneste. Det har jeg det jo yderst godt med. Der har de fleste røde partier vel i bund og grund. Det har de nærmest, men specielt Socialdemokratiet vil jeg sige, så... Men der var jo noget før Venstre, der faktisk blev grundlagt i 1870, men det nuværende Venstre, som var det, jeg satte op. Snakker vi ikke partier, der eksisterer nu, dem vi har i Folketinget nu? Der er Socialdemokraterne ældre. Det er Socialdemokraterne, okay, så kan man bare se. Så der mistede jeg ting. Fedt. Kan man sige, der er 8 mulige. Okay. Så går vi videre til det næste, jeg tænker jeg, hvilket partis ungdomsorganisation lagde bestemt ikke skjult på deres sympati med nazisterne ved åbenlyst at hejle i offentligheden? Ja, det gjorde konservativ ungdom vist. Nå, okay, du har lyttet efter, og jeg har lavet sjov med det undervejs. Det er faktisk fuldstændig korrekt. Jamen, hvad er det for noget? Jamen, det kan hænde sig jo. Det sker den slags, fair nok. Og man bliver presset. Det. I gåseøjne i hvert fald. Hvem er den yngste partiformand på Borgen? Den yngste partiformand? Eller i hvert fald den politiske leder, som det jo hedder, når man fordeler ordførerskaber. Okay. Vi har Uffe Elbæk. Det er ikke ham. Ham vil jeg tillade mig at udelukke. Han er alligevel 60. Manden, han er 60 år, ja. Så har vi Morten Østergaard. Kunne det være ham? Ham vil jeg lige lægge til side. Det kunne godt være Morten Østergaard. Og så har vi jo Mette Frederiksen nu. Det kunne også godt være Mette Frederiksen. Johanne? Det er sgu da Johanne. Er det Johanne? Det er Johanne Schmidt Nielsen. Det er Johanne Schmidt Nielsen. Det går helt vildt. Jamen, det er jo, jeg flyver afsted nu. Fuldstændig vildt. Hvor mange partiformænd er homoseksuelle? Det er der vist kun en, der er. Er der ikke det? Er der det? Er der flere? Er Morten Østergaard homoseksuel? Nu bliver jeg i tvivl. Jeg vil gerne have sat navn på. Jeg siger Søren Pape Poulsen er homoseksuel. Og den eneste. Det er forkert. Der er 2 på Uffe Elbæk også homoseksuel. For helvede, det vidste jeg sgu da godt. Undskyld mig. Han er gift med Jens. Ja, han er så. Det er virkelig en god scoring, Søren Pape han har lavet, vil jeg sige. er fuldstændig sådan latino. Jeg tror, det er hvordan han ser ud. Altså, han scorer væsentligt flottere med, end Gustav gør. Ja, det gør han godt nok. Han ser virkelig godt ud, vil jeg tillade mig at sige.
Altså, det er, der er sgu noget... Der er et eller andet, han har gjort rigtigt, der Søren Pape. Godt lavet, Peppe. Godt lavet. Da Kristendemokraternes formidable formand, Stig Rindov, på et spørgsmål fra DR's Kåre Kvist, sådan rimelig ud af det blå svarede ja til, at han synes, homoseksualitet er unaturligt. Hvad var så før nævnte Johannes Schmidt Nielsen, hvad var hun så hastigt ud at sige om homoseksuelle kontra kristendemokrater? Det ved jeg simpelthen ikke. Det kan jeg ikke svare på. Hun sagde, at der vel nok er flere homoseksuelle i Danmark end kristendemokrater. Så det på den måde ikke kunne være unaturligt. Det er en stærk kommentar, vil jeg sige. Den vil jeg sige, den grinede også lidt af. Det forstår jeg godt. Der var også flere, der klagede over. Det er ikke et spørgsmål, det er bare lidt en tilføjelse. Ja. Der var også flere på valgdagen, der inde på hendes Facebook-side klagede over, at forhænget, hvor hun skulle stemme, var blåt. Hvor til hun også bare måtte svare, ja, men kuglepinden er rød. Det var fint. Du har det jo egentlig også ret godt med Enhedslisten, har du ikke det? Enhedslisten? Jo, det må jeg sige, dem har jeg det godt. Jeg synes, det var dem, du hældte over mod, inden Alternativet blev til, var det ikke det? Jo, det var det jo faktisk, men det, altså, når man tænker på det, så er Enhedslisten ikke et parti med indflydelse, på trods af, at de fik. Det mener du ikke? Nej, det mener jeg ikke. Okay. Interessant. Næste spørgsmål. Den kan vi tage senere. I hvilket parti sidder europaparlamentarikeren Jens Rohde i netop Europaparlamentet for? Jeg vil lige skynde mig at sige, at han har et radioprogram på Radio 24/7 sammen med Morten Messerschmidt, der hedder Europa i flammer. Jeg ved ikke, om det hælder mod noget. Jo, jeg kender som en godt program, og jeg synes egentlig, det er ganske underholdende. Og han sidder i EU-parlamentet for... Dansk Folkeparti, eller hvad? Det er Venstre? Venstre, Danmarks Liberale Parti. Ja, tak. Jeg elsker den tilføjelse. Danmarks Liberale Parti. Og det er sjovt, fordi det er jo nærmest ikke det, du forbinder dem med nu til dags. Overhovedet ikke. Hvad forbinder du dem overhovedet med nu til dags? Udover fadbamser. Jeg tænker fadbamser. Ja, fadbamser er også godt. Hvis det stod til Anders Samuelsen, hvilken ministerpost skulle Simon Emil Ammitzbøll så besætte? Ministerpost? Så skulle han være... Jeg ved det ikke, men jeg vil komme med et gæt. Nu ved jeg, at Anders Samuelsen og Simon Emil, de har et rigtig godt forhold til hinanden. Ret nu, det synes jeg. I den grad. Jeg synes virkelig, de er søde, de to sammen. Det er lidt som Peter Plys og Grisling, er det ikke det? Jo, lige præcis. Altså, nu ved jeg det ikke, men jeg vil gætte på, at han har sagt, at Simon Emil Ammitzbøll skulle være finansminister. Altså, det er faktisk det dels rigtigt. Det er dels rigtigt. Han nævnte B. Olsen som beskæftigelsesminister og Thyre Frank som ældreminister, men han sagde, at Simon Emil Ammitzbøll stod til ham, så skulle han være minister for det hele. For det hele? Så det er jo halv point. Så er der fint. Hvor mange point har jeg? Jeg har ikke set det. Jeg håber, du tæller point. Du har 1, du har 2. Og et halvt. 3,5. 3,5. Men nu kommer det sidste. Fedt, okay, kom så. Og hvilken dansk politiker sagde om letvægterpornofilmen 50 Shades of Grey, at det bestemt ikke er nogen husmorpornofilm? Jeg har hørt det. Det er en kvinde. Det er en kvinde, ja. Men det ved jeg ikke. Reptil. Hvad man nu reptil? Okay, det giver jo måske et lille hint. Jeg vil sige, Mathias ville blive rimelig gal, hvis jeg sagde det, mens han var her. Jamen, så er det Pia Kjærsgaard. Det er Pia Kjærsgaard. Ja, det er det. Og det kunne jeg egentlig godt forestille mig nu. Fuldstændig vildt. Hun kunne godt være typen, der lige sad og nød 50 Shades of Grey på en søndag. Jeg tror, hun var en af... kirke. Jeg hørte jo, at de fleste babybier landet over, der var flere kvinder, der skulle skiftes som børn. Der kan man bare se, at Pia Kjærsgaard var jo måske en af dem. Det ved jeg ikke, hun havde et barnebarn med inden, eller oldebarn. Eller. Det har jeg ikke lyst til at tænke på. Nej, det har jeg ikke, at hun skal skiftes. Det har jeg det egentlig ikke umiddelbart så godt med. Nej, det har jeg godt nok heller ikke, specielt ikke Pia Kjærsgaard. Apropos Pia Kjærsgaard, det ser ud til, at hun bliver... Hvad pokker hedder det? Hun er blevet formand for Folketinget. Hun er blevet formand for Folketinget, ja, det synes jeg er interessant. Den skal vi lige have snakket med Mathias med en gang. Ja, så må vi se, hvornår han får sit udstyr op at køre. Pokker, var der ellers ham, der brokkede sig så meget over dit? Ja, det kan man sige, men forståeligt nok. Så. Forståeligt nok, men nu er han her slet ikke. Det var den må vi tage en anden gang. Inger Støjberg, hun er jo faktisk kommet lidt i modvind. Jeg holdt da helt op. Altså, altså både har jeg set fra SF og Enhedslisten, der går direkte mod ting, hun siger. Jamen det er jo, altså, hallo, hvad havde man forventet? Ja, nu ved jeg godt, det måske ikke er noget. Hvem er det? Var det de radikale, der lavede et ret sjovt billede, jeg så på de sociale medier, om Inger Støjberg,
Nu går jeg ikke ud fra, at radikalt laver sjove ting. Nej, det er heller ikke det, jeg forbinder dem med. Det kan godt have hent, så det vil jeg ikke afvise. Noget med noget mindre støj, og så refererede de til Inger Støjberg. Det synes jeg var ret morsomt. Det kan godt være. Jeg ved i hvert fald, at du ved, hun har vel lavet et eller andet kampagne med, at flygtninge ikke er velkomne. Ja. Så er der jo, der er 1182 mennesker, der har samlet over 100.000 kroner ind, eller i hvert fald doneret 100.000 kroner til en annonce, der siger, kære mennesker på flugt, ikke alle er som Inger Støjberg. Det synes jeg er en god idé. Og tilsvarende side på nettet, den har over 11.000 likes. Hold da helt op. Og det må jeg indrømme er en rigtig god idé. Den er blevet trykket i flere af de danske aviser, i hvert fald i Politikken. Sådan. Og den skal snart til The Guardian. Hold da op. Kæmpe engelsk hold da op. Nyhedsavis. Fedt. Men det er jo egentlig og, det er en fin idé. Hvis man vil like siden, så hedder den Velkommen til flygtninge. Nej til Støjbergs skræmmekampagne. Ja, det er virkelig også en ren og skær skræmmekampagne, hun har gang i der. Ja, men det er for sindssygt. Altså, jeg håber da selv, hun bliver lidt skræmt af. Det håber jeg også. Altså, det vil jeg vil blive meget bange. Det er stiv modvind, hun er i. Det er virkelig. Det er spændende at se, hvordan hun takler det. Apropos modvind. Vi snakker om konservativ nu, er det det? Nej, lidt mere modvind til venstre faktisk. Ja. Eller det ved jeg ikke, måske en rise from the ashes til Socialdemokraterne. Fordi at på seneste troværdigheds, skal man sige, måling, der slår Mette Frederiksen, hun slår Lars Løkke endnu mere, end Helle Thorning gjorde på troværdigheden. Sådan. Jeg ved ikke, om det siger noget, men der var jo på et tidspunkt, hvor hun var herlangt foran, hvor han knap nok havde støtter. Hvor der faktisk var folk, der stolede på. Ja. Og lige nu, der står den, skal jeg se, den står 18,50 til Mette Frederiksen. Okay. Og 27% til til gengæld ingen forskel, men alligevel, det er helt vildt. Ja, det er det godt nok. Kun 18% ser ham som mest troværdig, og 50 ser Mette Frederiksen. Men man kan så spørge, på grund af det Mette Frederiksen, er det af mangel på bedre? Det tænker jeg, det tror du? Eller er det simpelthen fordi, man synes, hun kan bare det der? Jamen, jeg tror udelukkende, det er på grund af Lykkes kidser. Man kan sige, fordi at da hun var beskæftigelsesminister, der var der noget med 94% af hendes, skal man sige, igangsatte projekter, fik hun mere eller mindre ført igennem. Det er jo en god statistik at have med sig. Det er ikke skidt da. Altså jeg tænker, at det er ligesom det, jeg nævnte for dig her den anden dag med kristendommen. Med de DF-kristne. Det er nemlig rigtigt. Ja, det skal lige siges, at det er en form for kristendom, som jeg ser bliver meget udbredt i Danmark, hvor du er kristen, fordi det ikke er islam. Altså mangel på bedre, nøjagtigt ligesom i den her situation. Og hvorfor er det, var det for at bare kunne få lov til at, bare for at få lov til at hakke på muslimer? Ja, det tænker jeg umiddelbart. Altså, nu bor jeg i et kvarter, hvor der er rigtig mange af den slags. Altså DF, DF og rigtig radikale DF'er. DF-kristne, ikke muslimer. Dem har vi faktisk ikke. Nej, dem, de ville blive jaget langt væk i det her kvarter, vil jeg meget tro. Men ja, jeg tror bestemt, at der er mange i det her kvarter, der er udelukkende af kristne, så de har en undskyldning for lige at hakke lidt på islam. Jeg forstår den, umiddelbart. Jeg kan godt se, hvad du mener med det. Du kan godt forstå den. Apropos mere nederlag, fordi altså, du kan jo sige nøgternt og objektivt tilbage på valget, uden at sige, at Venstre var valgets helt store taber. De var til gengæld også valgets vinder. Det er lidt sjovt jo. Det er jo lidt ambivalent. Du kan vinde så meget, og så alligevel tabe så tosset meget. Ja, det er jo egentlig fantastisk. Fordi Peter Christensen, han er jo ikke at finde, hverken på Borgen eller i Venstre længere. Eller i hvert fald ikke i politik. Han kan godt være passivt medlem, det er jeg faktisk ikke sikker på. Det kan godt være, han er det. Fordi han skrev jo faktisk på Facebook, der det opsummerer ligesom rimelig godt Venstres valgaften, at Venstre har fået en røvfuld af Dansk Folkeparti, og det har jeg også. Ja. Man kan sige, han er der om nogen, der ligesom kunne, altså han kunne virkelig mærke den. Han fik virkelig en lussing. Virkelig, den var virkelig svunget helt om fra gulvet, og plantet lige på kinden. Stakkels podcasten. Jeg ved ikke. Det ved jeg ikke. Manden, han ligner det en gris, gør han ikke det? Jo.
Det er det, du sagde, han ikke var til at finde på Borgen, eller i Venstre længere. Han er at finde i en grisesti nu, tror jeg. Men hvilken grisesti? Ja, det er så. Fordi hvad skal han så nu? Det ved jeg ikke, hvad gør en gris? Finder trøfler og sådan noget? Ja. Det tror jeg bestemt også, han er bedre til, end at være politiker, men det er så, hvad det er. Meningsmålingen, den siger jo, at konservative, de er på vej fremad. Det er ikke meget, men 0,2%. 0,2%. Det er noget. Det er noget, altså, det er jo store tal for de konservative. Og, Nasser Carter siger, at dansk militær skal ind mod IS i Syrien. Selvfølgelig gør Nasser Carter det. Han er Nasser Carter, han har udtalt, at han ikke synes, Inger Støjbergs skræmmekampagne er så slem igen. Det er også kun ham, der synes det der. Det er også det. Det er sjovt, Nasser Carter, han har det så stramt med flygtninge, er det ikke det? Lidt paradoks, er det ikke? Det er sådan lidt paradoksalt, synes jeg også. Men det skal vi nok ikke komme for meget ind på. Nej, det skal vi passe på. Altså, det vil være lidt for politisk ukorrekt, tror jeg. Ja, det vil det. Selvom vi måske ikke er så... Nu har vi snakket om forro, whatever, klamme videoer på nettet, så vi er måske ikke de mest politiske korrekte her på... Nej, det kan vi ikke sidde og prale af, men jeg ved det snart ikke. Nej. Men vi har jo alligevel konservative op. Kan du huske den artikel, jeg sendte til dig tidligere? Ja, det kan jeg godt. Har du læst den? Jeg har kigget på den. Du har ikke læst den? Med Lars Barfoed, ikke? Ja, den med Lars Barfoed. Jo, jeg har ikke rigtig læst den. Fordi hvad tænker du om, at han siger og udtaler, at han burde have gjort K-linjen endnu mere grønt og socialt ansvarlig? Jeg synes, det er meget interessant, da det er jo, som vi har diskuteret, er fuldstændig modsat af, hvad Pape har sagt. Pape, han har jo sagt, at han vil trække partiet længere ud mod højre. Jamen, det er det, fordi... Og den melding, som Barfoed kommer med der, er jo ikke umiddelbart specielt højreorienteret. Nej, men det er fordi Barfoed, han sagde jo, han burde... han synes, han ville jo gerne have gjort dem til et centrum venstre... Ja. Hvad er det? Højre parti. Højre parti, ja. Der står jo nok centrum venstre har i, men jeg tænker ikke, han vil lave sådan et skifte. Nej, det tror jeg nu heller ikke. Så hvad havde været bedst for konservativ, Lasse? Det må du jo se tilbage som sådan en konservativ kriger. Ja, en konservativ kriger, det udtryk kan jeg godt lide. Ja, det bruger jeg aldrig igen. Det skulle du bare nyde det nu. Okay, jeg nyder det virkelig. Virkelig, du skulle bare vide. Men jeg ved ikke, altså jeg vil sgu... altså rent vælgermæssigt havde det været godt, tror jeg, at have gået med Barfoeds råd der og trukket partiet den anden vej. Men det tænker jeg ikke ville være særlig konservativt. Jeg synes egentlig, som Pape siger, at partiet skal trækkes mere mod højre og blive mere borgerligt. Fordi lige nu, der har vi dem jo som sådan et lidt fesen småborgerligt parti, der bare... der bare... Altså, du ved, siger det, de andre siger, bare med nogle andre vendinger på, ikke? Jo. Og det er sådan, det ved jeg ikke, det skal så, men det kommer jeg til at snakke om i mit soloshow i morgen, så det kommer vi til at høre mere om. Fair nok. Alternativet er lige ved at overhale SF på medlemstal. Hold da op. Så vidt jeg læste, så havde SF, jeg mener det var SF, der havde 6.000 medlemmer, og Alternativet har nu 5.000 medlemmer. Har SF kun 6.000? Ja, der var et parti, der kun havde et parti på Borgen, vil jeg mærke, der havde, de var ved at hente. Jeg mener, det var enten SF eller Radikale, men jeg kan ikke helt... De har vel sikkert overhalet de konservative, så? På medlemstal? Ja, det tror jeg bestemt. På den, jeg fandt, der havde... Det var, jeg tror sgu, det var en gammel en, men på den, jeg fandt, der havde konservative 11.000 medlemmer. Men jeg tror, det er gammelt. Og vi kan lige se her, hvad siger den her? Ja, 2014, der havde de 11.000. Det er jo sindssygt. Altså, det kan kun være gået støt. Men igen, når man kigger på denne her, så jeg sidder inde på de konservatives hjemmeside lige nu, hvor der er sådan schema, der viser deres medlemstal gennem årene fra 1960 og så til nu. Og man kan se, at i 1960, der havde partiet 108.000 medlemmer. 108.000 medlemmer? Det er helt utroligt, og det er kun gået én vej siden 1960. Det kan jeg forstå. Ja, det skal jeg lige se. Hvor kunne du se det henne? Hvis du søger på de konservative medlemstal. Det er kun gået nedad siden 1960. Kun gået nedad. Det er helt utroligt. Det er sjovt, de ikke har vel opdatere den for 2015. Det tør de ikke. Det tør de ikke. Det forstår jeg egentlig godt. Hold da kæft et spring fra 74 til 90, mand. Fra 74 til 90, siger du? Ja. Fra 91 til 38,5. Den går næsten der. Hold
Det viser jo bare partiets stadie meget godt. Det ved jeg snart ikke om er til at holde ud og se på. Jeg synes, Nej, det har jeg ikke så godt. Jeg tror, jeg lukker den her tab nu. Sådan. Jeg synes, det sviger øjnene. Det gør det også. Jamen, er det ved at være det for vores lille sideshow her? Jeg tror ikke, det er... Eller har du flere emner? emner? Det er langt fra. Jeg har ikke rigtig så vildt meget. Altså, det er jo rimelig på gefylen, det her. Det er det. For pokker. Det er jo, jeg har glemt noget meget vigtigt. Jeg vil gerne lige tillade mig på hele 05-generations vegne lige at ønske Søren Ryge tillykke med de 70 år. Søren Ryge? Søren Ryge bliver 70 i dag. Hold nu fast. Det er en stor dag. Men så bliver han jo ramt af DR's udelukkelsespolitik. Ja, det gør han vel egentlig. Gør han ikke det? Er den ikke jo, men jeg har hørt, at han har fået kompensation for den. Ej, selvfølgelig. Jamen, det har jeg det egentlig fint med. Det, yes. Om nogen, så burde han få det. Kære Søren Ryge. Nå, men med de ord... Så skal vi takker af. Sige farvel. Og hvad er det nu, vi plejer at sige, når vi takker af, Lasse? Skal du have lov til det? Nu fik jeg lov til det i sidste episode, så... Okay. Vi vil bare gerne slutte af med at sige, at inden vi spiser sushi, så vil vi rigtig gerne lære fisken at kende. Sådan er det. Pænt farvel. Pænt farvel.